Chanel, hvad laver du i dag? Sidder du og snakker med din mor? Vi er gået ind, og vi har gemt os for far og Kenzo, ikke også? Ja, vi leger gemmeleg, fordi du er så træt af Kenzo, at han bliver efter dig hele tiden, ikke også? Ja, du gider ikke ham. Nej, og det er bare fordi, du er så lækker. Han vil være kæreste med dig, Chanel. Og så det er ligesom Emilie. Jeg er faldet helt i søvn, skal han. Ej, han har også været meget efter dig i dag, ikke? Men din store søster Emilie, hun var også møghamrende lækker. Ej, vi har ikke noget batteri på, skal han. Vi må finde stikkontakt. Og så når alle de der drenge ville være kærester med hende, så sagde hun til mor, mor gider ikke at være kærester med alle de drenge. Så sagde mor, så skal du bare sige, at du ikke gider at være kærester med ham, skat. Og du kan også bare sige til Kenzo, at du ikke gider at være kærester med ham. Ikke også? Så kan vi bare lege vi kærester. Dig og mig, ikke også? Fordi vi elsker hinanden, ikke også, kære pige? Nej, men mor, det gør du da ikke noget, skøtter pigen. Mor, gør du da ikke? Nej, mor, gør du da ikke noget, så skøtter. Hvorfor er du så træt i dag? Har han været alt for vild ved at være skat? Nå, ja, det kan mor sgu forstå. Ja. Ja. Ja, du er træt. Ja. Åh, min god grøn pige. Ja. Ja, vi må hellere give den noget at leve i den her skærne.